afsluttet. Christian, hvordan går det i år? Det går bedre. Det går meget, meget bedre, og vi har travlt. Som jeg postulerede før, så tror jeg, at vi har lavet mere i dag, end vi lavede hele sidste år og produceret mere. Til gengæld så er vi færre folk og mindre udstyret og mindre forberedt. Hvad er de to mest sælgende produkter, I har? Hvad er kernen i butikken? Det er ubetinget koldskål, som jo vi laver her med jordbærne fra Aarhusgård. Og så ærtesuppe, økologisk ærtesuppe, grov og mættende og økologisk. Og den er mættende på en let grøntsagsmåde, ikke? 100% vegetarisk. Suppen er vegetarisk. Og varm. Ja. På trods af, at det er varmt, så er det federe at få en varm grøntsagssuppe end en frankfurter, ikke? Fordi det er bare nemmere for dig og bedre for folk. Og så knuste skorper henover koldpresset rapsolie. Og det går rigtig godt med det. Er den blindet helt ud, eller er den grov side? Den er grov. Det er også for, så bliver det et måltid. Hvis den er helt lind, så skal man have mere. Altså man skal have noget tyk i, hvis du skal spise det ved. Så, har du været ude og se en masse koncerter så mellem ryggene? Ikke umiddelbart. Jeg så den sorte skole i går nat, og den betaler jeg for lige nu. Du blev en time bagud på det hele? Ja, nej, altså jeg tror, jeg sov 3 timer natten eller sådan noget, ikke? Prøv at fortælle dig et par af de gange undervejs i denne her Roskilde Festival, hvor du har været ovenpå, hvor alt har været klar, du har været foran på det hele. Det var nok mere forberedelsesfasen, tror jeg, at det er, når vi er hernede. Har du bare følelse af at være lidt bagefter hele tiden? Ja, men i forhold til, hvordan det var sidste år, så ser jeg det meget anderledes nu. Så sidste år så havde jeg fuldstændig tjek på det hele, og jeg vidste det helt selv, og var enormt stresset og arbejdede hele tiden. Og der havde jeg også formålet, at vi skulle have pengene ind, for at vi ikke skulle tage penge på det, så det var meget mere stressende. I år så har jeg mange flere folk indover, som er ansat og som har fået ansvar. Du har flere armbånd i år? Nej, ikke på den måde, men flere folk, jeg stoler på. Flere folk, som arbejder for mig til dagligt. Du har fundet nogle bedre folk? Ja, helt klart. Så de har mange flere opgaver, de bestiller varerne og sådan noget. Ikke? Til gengæld så har vi meget mindre tjek på det, fordi jeg har ikke selv det hele under kontrol, og så sejler det lidt. Men det er okay, fordi det er jo selv festival også. Men er det ikke vanvittigt at være på Roskilde midt i hvad det hedder, etableringen af Manfred på Jægersborggade, og så midt i åbningen af Relæ? Ja, men jeg tror, at det er fuldstændig vanvittigt. Det kan man godt sætte streg under. Men vi begyndte på det sidste år, og at give slip på det i år ville være dumt. Og det kan vi også se en dag som i dag. Fordi folk kommer tilbage, og i går der gik jeg rundt med en Manfreds t-shirt, og folk de stoppede mig, Manfreds, hvor er det derhen, hvor er det derhen? Og så nærmest tonsede ned for at skulle have koldskål eller suppe. Så det er fedt at føle i år, det jeg ikke følte sidste år, og det var, at hvis man vil lave en kvalitet, så kan du også lave en forretning ud af det. Fordi sidste år så føltes det som om, at det var dem, der kørte paller med rødkål på dåse i stilling, sammen med hævstikket, ikke? Og jeg bare gik totalt ned med fladet. Og i år kan man se, at folk vender tilbage, og folk de sætter pris på det. Og at sige, at folk på festival bare skal have burger og smås, det kommer af, at der på festivaler som regel ikke er andet end burger og smås. Så snart man tilbyder noget andet, så kan du se, at folk det er det, de vil have. Og folk de er begejstrede og vender tilbage. Det er det fedeste. Det er det fedeste at opleve her, helt klart. Er du her i 2011 også? Ja, det er jeg helt sikker på. 2012? Ja. Nu skal vi bare etablere det. Nu skal vi bare blive bedre til det, og så måske 2013, så kan jeg måske se en koncert, stille og roligt, uden for mange problemer. Så, hvornår åbner Relæ? Vi håber på starten af august nu. Og nu kan jeg ikke se, hvad der byggemæssigt kan stoppe os endnu. Det lyder til, at vi er klar. Så det er os, der udskyder det, hvis der skulle være en grund til det. Jeg har sådan en polterappen. Jeg er faktisk jeg er med et selskab på 10 mand, der i virkeligheden skal ud og spise der den 14. eller sådan noget. Kan man ikke bestille bord derude? Ikke nu. Det tør jeg ikke. Men altså, vi skulle meget gerne åbne på det tidspunkt. Så skal man sætte sig på gaden foran Manfred, så spise på torvet, fortorvet. Ja, det kan man også. Det kan man altid.